Jeg tror, det vigtigste, som jeg har hæftet mig ved, er det, som nåede frem i medierne i 60'erne, det var en eller anden uskadelig, høflig opposition mod den eksisterende samfundsorden. Pludselig og uden at nogen rigtig vidste, hvorfor blev til noget nær en kulturrevolution. Og det begyndte allerede så småt i begyndelsen af 60'erne, men det slog først rigtig igennem i slutningen af 60'erne. Det første, vi oplevede af det herhjemme, det var de her atommarcher, som i sin tid blev bedømt som temmelig latterlige manifestationer, som ikke rigtig havde noget med politik at gøre. Men der tror jeg nok, at hele vores samfund blev væsentligt meget klogere hen mod slutningen af 60'erne. Og derfor vil jeg godt vise noget fra begyndelsen af 60'erne, som viser hen mod det store oprør i slutningen af 60'erne, som jeg tror var det væsentlige i 10 år. Okay, Neil, we can see you coming down the ladder now. Okay, I just jumped, getting back up to that first step, so it's not even collapsed too far, but it's adequate to get back up. Roger, we copy, we're gonna get a little jump. I'm gonna step off the land now. One small step for man, one giant leap for man. Når jeg gerne ville se den første månelanding igennem, så er det fordi, det var en stor oplevelse for mig dengang. Jeg ved godt, det blev betragtet som noget ret naivt. I hvert fald i hvide kredse, allerede dengang at være optaget af dette sidste teknologiske fremskridt, eller hvad man skulle kalde det. Der var nogen, der syntes, det var en pseudo-begivenhed. Og det er jo selvfølgelig rigtigt at se i perspektiv med de store ting, der skete hernede på jorden i 60'erne. Vietnamkrigen og hele problematikken om fordelingen af goderne mellem de rige og de fattige lande.
så var det måske en lille ting. Men det var altså et eksempel på noget, der lykkedes i 60'erne. Det var John F. Kennedys målsætning. Amerikanere skulle ned på månen, og de kom ned på månen. Det var en stærk oplevelse, og det var i hvert fald i første omgang en oplevelse af, at ens univers på en eller anden måde var blevet udvidet. Så kunne man argumentere i lange baner rent teknologisk om, at satellitterne og satellitforskningen faktisk har gjort verden mindre og gjort det muligt at finde frem til nye energikilder osv. osv. Men den argumentation vil jeg egentlig ikke forfølge. For mig var det bare et milepæl af mere symbolsk art i 60'erne. Teknologien kunne altså også føre os igennem til en triumf. Det var ikke Luther ulykker, som teknologien bragte ned over vores hoveder i løbet af 60'erne. I 1930'erne havde borgerkrigen i Spanien en afgørende politisk betydning for en hel generation. På samme måde har krigen i Vietnam haft en afgørende politisk betydning for en hel generation i 1960'erne og den første halvdel af 70'erne. Da 60'erne begyndte, var der ikke ret mange mennesker, der havde nogen klar antiimperialistisk og socialistisk forståelse. Der fandtes ganske vist en vis fredsbevægelse omkring atomkampagnen, men den havde ikke noget egentlig socialistisk indhold. Krigen i Vietnam har fået mange mennesker til at forstå, hvad den antiimperialistiske kamp går ud på. Man har set, hvordan det vietnamesiske folk har kunnet vinde sin frihed og kunne besejre verdens største imperialistiske magt. Herhjemme var der også ganske få mennesker, der i begyndelsen af 60'erne havde nogen særlig forståelse for Vietnamkrigen og for de perspektiver, der viser at ligge i den. Vi kan for eksempel huske, hvordan Per Hækkerup nedgjorde Sara Lidman ved en Vietnamhøring på en brutal og arrogant måde. Vi kan huske, hvordan den store demonstration den 27. april 1968 blev udsat for en polititerror, en vold og brutalitet, som var fuldstændig urimelig og vanvittig. Men efterhånden gik det op for langt størsteparten af den danske befolkning, hvad det var, der skete i Vietnam. Og jeg tror nok, man kan sige, at størsteparten af den danske befolkning i dag er glade for, at det er gået, som det er i Vietnam, og hilser den sidste udvikling med tilfredshed. Lene Christensen har ordet. Baggrunden for mit spørgsmål er, at vi på ny har set det danske politi gribe til anvendelse af vold i forbindelse med en lovlig demonstration. Jeg er naturligvis bekendt med finansminister Poul Møllers ekstreme indstilling til demonstrationer foran den udenlandske ambassader, men jeg tillader mig alligevel at formode, at denne ultrakonservative holdning, der var sædvanlig i 30'erne, ikke repræsenterer regeringens officielle opfattelse. Og vil derfor spørge, om ikke ministeren finder tiden inde til at ændre politiets forholdsordre i forbindelse med demonstrationer. Jeg er fuldstændig klar over, at der i denne demonstration fandtes uheldige elementer. Men det må være muligt at anvende metoder til opretholdelse af orden uden anvendelse af korporlig vold. En sådan gennempryling af demonstranter, som vi var vidne til lørdag den 27. april, kan kun tjene til at provokere de demonstrerende yderligere, og den tjener bestemt ikke til at bevare respekten for det danske politi. Justitsministeren har ordet. I besvarelse af fru Lene Christensens spørgsmål kan jeg oplyse, at jeg har fået indberetninger og rapporter fra politidirektøren vedrørende demonstrationen den 27. forrige måned ud for den amerikanske ambassade. Og jeg kan efter en gennemgang af disse sige, at der ikke fra politiets side er anvendt magt i videre omfang end nødvendigt for at opretholde ordenen, derunder beskytte ambassaden og holde gaden ryddelig. Kulturminister Hans Sølhøj er uventet kommet i modvind. Kunstfondens uddelinger, der omfatter treårige stipendier på 20.000 kroner årligt, livsvarige hædersgaver og endelig årlige ydelser, gav for få dage siden anledning til en lokal protestaktion. I dag er omkring 500 navnelister spredt på arbejdspladser landet over, og der er indsamlet mellem 5 og 10.000 protestunderskrifter. Hvad er begrundelsen for at starte aktionen? Ja, vi protesterer, fordi vi finder, at det er meningsløst
at mennesker, som hver dag øver en gerning i det danske erhvervs- og produktionsliv, skal være med til at betale for de såkaldte kunstværker, som disse mennesker fremstiller. Vi synes, at de er til gavn for ingen som helst, eller til nogen som helst, og kun til glæde for i mig begrænset del af Danmarks befolkning. Og vi mener og synes, at Folketinget og i særdeleshed kulturministeren, han har overskredet al anstændighedsgrænse ved at bevilge 3,5 millioner kroner til de her kunstnere, og det på trods af hans egne spareudtalelser. Hvordan er deres eget forhold til kunsten? Ja, jeg er absolut ikke kunstfjendsk, men jeg mener, at de mennesker, som nyder og forstår kunsten, de skal selv have lov til at betale det. Landets skatteyder skal ikke gøre det. Nej, jeg vil sympatisere aldeles ikke med Rimdahl på den måde, som det er blevet moderne sådan i visse kredse, pludselig at gøre Rimdahl til en helt, fordi han vendte sig imod kunstnerne og kunsten så stærkt, som han gjorde det, dengang han stillede sig i spidsen for proteststormen imod kunstfonden. Jeg mener, at vi skal have en kunstfond. Jeg mener, at vi skal have støtte til kunsten på den ene eller den anden måde, fordi når man kan have støtte til landbruget, og når man kan have støtte til, når man kan have militær og 100 andre ting, så kan det moderne samfund også tillade sig at afsætte en promille, eller hvad det drejer sig om, til kunsten. Men grunden til, at jeg synes, at det er spændende at tage fat stadigvæk i den kunstfonddebat, der var i årene 64-65, det er fordi, der var så uendelig mange misforståelser, også blandt kunstnerne. Og det, som jeg vil ind på, frem for at sidde og tage sådan specielt Rimdahl i forsvar, jeg tror, at Rimdahl selv har jo trukket sig helt ud af billedet, ikke? Det er, at kunstnerne må også vide, at der er nogle gange, hvor de skal have tomater i hovedet.